Se, det er visdommen, der styrer, og så er det... Det er jo godt. Så er det unge, de unge klør, de er ude at springe. Ud med den her. Ja, det er gammel styr, de er også ude. Det er ikke godt ud af den anden. Det er fugt. Ja, lige det er så skønt.